Godmorgen og velkommen til rengøringsagenterne. I dag der er vi taget til BNI-møde, fordi at en af de vigtigste ting der er også at pleje sit netværk og sin forretningsforbindelse osv. Vi sidder i flere forskellige netværk, men vi sidder blandt andet også i BNI. Og derfor har jeg taget med herud, så I kan se, hvordan det foregår. Det ved jeg ikke, vi skal skrive, vi kan bare lige... Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Godmorgen, jeg hedder Kim og kommer fra rengøringsagenterne. Hvis de her solceller, de er ikke selvrensende. Vind og regn, de tilfører hele tiden nye former for skidt. Det kan være fugleekskrementer, mos, pollen, støv osv. på solcellerne. Ifølge en forskning fra Boston University har bevist, at så lidt som 4 gram skidt per kvadrat på en solcelle kan nedsætte effekten op til 40%. Så derfor er det super vigtigt at få renset og få vasket af solceller. Alle de her solcelleproducenter, som er blandet Boss og Solar og Leo osv., de anbefaler faktisk, at man får serviceret sin anlæg minimum hver halve år. Det er så herunder, det er selvfølgelig også vasket de her anlæg. Det når frem til mine søgninger, og jeg søger i dag, der søger jeg Pilegårdsbadet, og det er en driftleder, der Lasse Nåmansen. Og grund til, at jeg gerne vil have fat i dem, det er, jeg ved, at de har solceller, som de bruger til at drive deres svømmehal derude. Og jeg er sikker på, at vi hjælper dem med at få vasket og vedligeholde deres solceller, så de kan spare en hel del på deres drift på varme og vand osv. Det var Kim fra rengøringsagenterne. Jamen, så har I været med til et BNI-møde. Det er noget, vi tager til hver eneste uge, hvor vi går ind og plejer vores netværk og relationer. Det er super, super vigtigt, føler jeg i hvert fald personligt. Hvis du får nogle gode relationer, nogle gode samarbejdspartnere osv., så har du lige pludselig en marketingafdeling, der arbejder for dig ude i byen. Så lige pludselig kommer ud til 27 andre, end jeg egentlig også selv vil gøre. Så det er super vigtigt. I forsnit, der får vi cirka en stor kunde om året. Når jeg siger stor kunde, så er det en kunde, vi snakker over 250.000-60.000 kroner om året. Så jeg synes, det giver god mening for mig i hvert fald. Så derfor sidder vi stadigvæk, og det har vi gjort i 3 år nu. Jamen, så er det retur til firmaet. I dag handler lidt om netværksmøder og netværksgrupper. Og jeg har været med Kim her fra morgenstunden af, ud at se, hvad han er med i. Kim er med i BNI. Selv er jeg med i Fremmed Amagers netværk. Vi lægger på Amager og Fremmed Amager. Og jeg er med i Nikolaj Møller Madsen. Han har et racing network, som jeg også er med i. Kendetegnet for de netværk, jeg er med i, er, at de er meget baseret på hyggen og på det sociale, med at vi skal mødes. Fra varmere møder vi om morgenen, spiser morgenmad sammen. Der er som regel en eller anden lille foredrag, eller et eller andet lille netværkslej, vi skal lave, eller så lærer vi hinanden at kende, snakker sammen. Når du mødes med de samme mennesker igen og igen, så lige pludselig får du en relation. Man tager også ud og rejser, man ser fodbold med fra varmere, og jeg kan sikkert hjemmekampe, hvis jeg har lyst. Det har vi været med i et lille halvt års tid, hvad jeg tror, det er. Det er vi sådan rimelig glade for. Jeg skal så deltage noget mere, jeg har ikke deltaget nok. Og det er det, der er vigtigt ved netværk, hvis du melder dig til, så husk at deltage. Der sidder nogle andre mennesker, der forventer, der kommer nogen. Så det er meget vigtigt. Nikolajs, det er baseret ud fra, at han er racerkører, og han vil gerne være fabrikskører for Audi. Det er ret dyrt at finansiere, så han har så lavet de her netværksgrupper, hvor han så har, så kan jeg huske, hvor mange han har på landsplan, jeg tror, det er 300 medlemmer. Sådan noget lignende, hvis jeg husker. Og der er også en del arrangementer. Vi har været til vinsmagning, vi har kørt go-karts. Sidst vi var ude, var vi ude i et leasingfirma. Der var en, der holdt et foredrag. Der var noget god rødvin, der var noget tapas. Snakket, hygget, mødt nogle mennesker, man møder. Jævnligt, fordi vi er jo netværk sammen. Det var sgu meget godt, synes jeg. Det var en god dag. Og så her, nu kommer der en julefrokost, som i december, som vi også skal deltage i. Og så har han jo Nürnbergringen, hvor han kører løb. Der kan man tage med ned og rejse. Og jeg synes, det, der er fællestegn eller fælles kendetegn for både Afra Marmar og for Nikolaj, det er, at det handler om relationen. Skabe en god relation, møde nogle mennesker, blive udfordret lidt, høre om deres hverdag, de kan høre om min. På den måde have en dialog i gang. Det er jeg ret glad for. Jeg synes, det fungerer. Jeg er ikke så meget til BNI, jeg synes, det bliver for firkantet.
det man skal. Man skal finde et netværk, man føler, der passer på den person, man er. Og føler, man kan engagere sig. For det er vigtigt at engagere sig, hvor der står nogle mennesker, der forventer, der kommer nogen. Så jeg er glad for det. Hvis jeg har lyst til at deltage i nogle af møderne med Nikolaj eller Fremad Amager, eller det Kim han er i, BNI, så er I velkommen til at skrive, så kan vi arrangere det. Så kan I komme med, se hvad der er. Det kan være, I får noget ud af det selv. Jo. Så jeg synes, det er vigtigt, at man skal huske, at mennesker handler med mennesker. Det er relationer er gode. Uden gode relationer kommer man sgu ikke så langt. Så det er det, der fungerer for os. Så man skal finde det, der fungerer for en selv. Så tak fordi I så med, og jeg håber, I får noget ud af det. Igen, hvis der er nogen, der er med til et netværksmøde, så skriv eller ring. Så skal jeg nok sørge for det. Ha' en god dag.